Så er du. Ja, vi var det begge to, ikke? Ej, I er sindssyge. Jeg kan også spise din eller det. Og man er rimelig sød indtil videre. Så stoppede det. Nej, så har vi jeg to siden og... Er det stærkt? Jeg lige tage den der med ham. Det er ret sødt til at starte med. Ja. Hvad har I spist, drenge? En gås. Jeg har aldrig været så sød. Nej, Det er ikke det, der er dumt. Hvad har du gjort ved den der ghost der? den er sukkersyltet. Okay. Var det en For at se. Ja, Trin, den der... jeg kan tage den skub i den. Du kan røre med den. Men det var det her godt til at starte med. Helt vildt. Hey. Nå, hvor er det hyggeligt, når I leger sammen i to. Jeg tager en lille chili til en pulmesmag. Har du noget mælk eller noget? Synes du sveder hen over næsen, Jacob? Nej, bare det fandme godt tunge. Nu brænder den i sukkeret. Nej, bare slap af. Sukkeret, det gør, at den kommer senere. Så når det forsvinder fra munden. Det er nok mærke. Efter min tunge, mand. Jeg tror, det er en klister på tungen i sukker. Her. Må jeg slukke? Ja.